Innovation er drevet af teknologiudviklere, men forandring skabes af mennesker og processer. Og det er det handler om nu. At få AI til at gøre en forskel der, hvor det er vigtigt. AI rammer alle systemer, og det vil også ramme jer med jeres næste opdatering, også på ERP. Det betyder, at jeres ERP-strategi nu bliver en del af jeres AI-strategi. Data, processer og systemer, det er AI gameboardet. Og det er her, I skal se jeres AI-muligheder og udfordringer. Det her er et helt nyt værktøj, som ser forskelligt ud, hver gang vi tager i værktøjskassen. Fordi sådan er generativ AI. Det virker forskelligt. Vi skal finde en måde at få det til at virke på en ensartet måde, på særligt i finans. Så derfor skal du holde øje med Basicos faglige events. For hvis det er vigtigt for jer og finans, så er det vigtigt for os.